Og velkommen til denne her video. Sommeren er over os, så nu vil vi vise jer en sjov sommeraktivitet, I kan lave. Har I lagt mærke til, at det er sommer nu? Og lige om lidt er det også sommerferie. Så vi har lavet alle tiders aktivitet her, som I kan bruge igen og igen og igen. Det eneste, I kræver, det er bare vand. Og måske lidt godt vejr. Er du klar til at vise, hvad vi skal lave? Ja. Vi skal lave badebolde eller genanvendelige vandballoner, hvad I nu vil kalde dem for. Det er egentlig bare sådan nogle her, og så er det jo bare at putte vand på, og så er det at kaste. Jeg glæder mig til at prøve dem udenfor. Er du klar på at prøve dem udenfor senere? Ja. Godt. Are you ready? No. Are you ready, ja? Til denne her DIY skal du bruge sådan nogle svampe, sådan nogle skursvampe. Og så bruger jeg et skærebræt, en kniv og en saks, jeg er ikke helt sikker. Men det er egentlig bare det, du skal bruge. Og så en masse elastikker. Jeg starter med at tage sådan en her, og så skærer vi det hårde af. Sådan der. Det der, det skal lige af. Og så er det ellers bare det med, der skal skæres ud i. Der er nogle lidt tynde strimler her. Sådan der, og det skal bare gøres med dem alle sammen. Nu skal du tage en bunke. Det man gør, det er, at man tager den farve, man gerne vil. Og sørger lige for, at de sådan sidder. Og så tager man en elastik og putter ned på midten. Og så skal den ellers bare snoes så mange gange, som den kan, så det sidder helt stramt. Og så har du en vandballon eller en bold. Så laver du din. Man bare putte det ned i vandet, løb og gør en tut, og så kaster man tut. Og tut. Og tut. Og tut. Ja, prøv nu lige at se. Jeg synes, de blev så fine. Vi har lavet regnbuens farver her. Man kunne også have valgt at sætte forskellige farver ind i dem her. Det gør vi ikke lige nu. Det er, hvad vi skal lave nogle andre nu, hvor vi gør det. Ja. Og så jeg synes, de der ligner pomfritter. Ikke, pomfritter er gule. Fordi pomfritter er gule. Kan du kaste dem, Zoe? Må jeg få en? Zoe?
Men tak fordi I så med. Giv os lige et ordentligt sommerlike. Og husk lige at abonnere på kanalen. Både på Nativit Create og Nativit. Og hop også over på Instagram og like Nativit. Eller følg Nativit. Der får I helt klart de nyeste updates fra os. Så giv os det like. Abonner også på kanalen. Så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.